Ja, der var mange, vi havde mange spændende ting på dagsordenen. Vi havde en lang dagsorden, men jeg tror, en af de vigtigste og mest interessante diskussioner, vi havde, det var diskussionen om, hvordan man får sat konkrete tal på, der viser, hvad for en betydning kulturarv kan have for udviklingen i samhället, i samfundet. At der er faktisk rigtig gode muligheder for at tiltrække turister, for at skabe identitet, når man passer på og udvikler sin kulturarv. Jeg præsenterede blandt andet en undersøgelse, vi har lavet i Danmark, der viser, at hvis huse bliver erklæret bevaringsværdige, fordi de er historiske huse, så bliver de 30% mere værd. Og tilsvarende, hvis folk køber huse i områder, hvor at der er mange gamle huse, så stiger huspriserne også betydeligt. Det viser altså, at folk lægger meget vægt på at bo steder, hvor der er små kulturarv og gamle huse. Jeg tror, at de nordiske landes kulturarvsembeder, de arbejder jo langt stykke vejen med de samme type udfordringer. Og der er det rigtig god, giver det rigtig god mening at prøve at udveksle erfaring omkring, hvordan løser vi. Et godt eksempel er vores arbejde med folk, der søger med metaldetektorer, søger rundt i jorden for at finde gamle ting og sager. At der er det rigtigt, der har vi meget forskellige reguleringer og har forskellige udfordringer, og der kan vi lære af hinanden, sådan så at vi får den rigtige de samarbejdskultur og de bedste resultater, der både skaber et godt miljø omkring beskyttelse af kulturarven og samtidig sikrer at tingene bliver bevaret bedst muligt.